Så skal vi møde to, vi har mødt før, makkerparret Janus og Claus fra Skive. De er i gang med at træne til det, de forventer bliver et af livets helt store bedrifter. Sådan så vi dem første gang, løberne Claus Primdahl og Janus Nørgaard under sommersolen i Søndervig. Siden er der gået 4 måneder, nu er det bidende koldt, så løb suppleres med anderledes træning. Det er simpelthen for, at vi kan komme op på de her 45 grader, så det bliver autentisk i forhold til at løbe ned i ørkenen. Vi er godt nok, hvis vi sidder og spinner ned i et Skive Motionscenter med en masse tøj på. Det er også pisse varmt, men det er kold luft, der får ind under stadigvæk. Her er det lidt mere realistisk. En opvarmet kælder er med til at få kroppen i form til et af de hårdeste løb i verden. Jeg kan 5-8 holde varme nu. Ja, hvis også den ved at være god. Stiger også stødt nu. Marathon des Sables hedder løbet 240 kilometer på 6 dage i det brændende sand i Sahara. Til at starte med, der synes folk jo, vi jo ikke var rigtig kloge. Jeg tror sgu stadig ikke, de synes, men alligevel så synes de, det er meget sejt nok, vi prøver. Det eneste, vi ved, det er, at vi skal flyve fra Paris af til en militærbase nede i ørkenen i Marokko. Og derfra, så vides der ikke mere. Der bliver vi hentet i nogle busser og bliver kørt til de steder, hvor vi nu skal starte osv. Løbet er til april. Et krævende løb og krævende træning. Alligevel gav de sig lov til at gå til julefrokost med øl og snaps her i weekenden. Jeg begyndte at snakke om spiltdampe for mig. Kroppen den brokker sig. Man kan godt mærke, at det er ikke alkohol, det vil have. Fordi man kan sige, at tømmermænd, de tager så længe til om at komme over, end inden vi begynder at træne så hårdt, som vi gør. Plus, at der skal altså, hvis der skulle 10 snapser til før, så skal der nok kun 5 snapser til i dag, før man begynder at føle sig godt beruset. Efter en times improviseret ørkenstep er søndagstræningen langt fra slut. Nu må vi ud på landevejene, der hvor det virkelig gælder at komme ud og løbe nogle kilometer. Så det er det, vi skal nu. De to træner 20 km om dagen. Efter nytår sættes træningsmængden op.